Det er et værk, som er i min familie. Det er et oliemaleri. Titlen på værket kender jeg ikke. Årstallet kender jeg heller ikke. Men kunstneren er Nancy Wikström. Nancy, hun var min morfars moster. Nancy har altid været lidt sådan et forbillede for mig, fordi hun har haft kunstneriske aner, og hun har lavet malerier og spillet musik og optrådt for en masse mennesker. Det, som jeg synes er sjovt ved det her værk, det er, at jeg forbinder det med mine barndomsture i skovene i Nordjylland. For mig er det som at komme hjem, og det er et værk, som betyder rigtig meget for mig. Det er en af de ting, som jeg er aller gladest for at have arvet, og jeg passer rigtig, rigtig godt på det. Forestiller en skov. Man står ligesom og jagter skoven. Der er sådan en fredfyldt stemning over billedet. Det er en bøgeskov. Der er bøgetræer på begge sider, og inde i midten er der en lille bæk, eller en lille å, som løber. Åen har den her fredfyldte rolle, der er noget, der risler. Træerne, det er sådan en beskyttende effekt, de har. Grantagerne ude i horisonten er sådan lidt mere robuste og grove i det. Og de skaber en eller anden form for nuance til det her, den her bøgeskov, som er sådan mild. Og så er der faktisk også nogle træer helt ude i horisonten, som er sådan lidt brune, lidt sådan, ja, løvfalds efterårsagtige. De er lidt gule, de er lidt slidte. Så sammen så danner det den her følelse af at gå i den her skov.